Kasper og Karoline, grevinden fra Hornsherred. En adventshistorie fra Frederikssund og Hornsherred. Første søndag i advent. Drengen på gaden. Karoline sparkede til en sten, da de to søskende gik gennem gågaden. Der lød pling, da stenen ramte en lygtepæl. Med næsten usynlig hurtighed var hendes hånd i vejret, og hun greb stenen. Hendes bror, Kasper, bemærkede det knap. Han var heller ikke imponeret, da hun slyngede stenen gennem luften, så den ramte en potteplante, der fra 5 meters højde var på vej mod en lille dreng, der stod lænet op af muren til Tinghøj Boghandel. En kvinde havde været ved at gøre rent i vindueskarmen, da hun ramte potteplanten, så den trimlede ud af vinduet. Den havde retning direkte mod den lille dreng. Potteplanten splintrede i 1000 stykker, da stenen ramte 1 meter over ham. Stenen og skårene fra potten spredte sig rundt om drengen, men jorden og den lille julerose fortsatte i samme retning og landede oven på hovedet af drengen som en besynderlig næsehue. Når Kasper ikke rigtig blev mærke i Karolines helt ekstraordinære spark til stenen og måden hun greb den på, eller det præcise kast over 30 meter, der ramte sit mål, der var i frit fald, så var det fordi han havde set det så mange gange før. Hans søster var en mester i at kaste, både med ting og med sig selv. Hun kunne ramme en pølsemad på tværs af skolegården med et viskelæder. Hun kunne sætte prikken over i'et på tavlen med et kridt fra bagerste række, når læreren havde glemt det. Og Karoline havde lært mere spring og flere rullefald hjemme i haven, end de fleste kunne præstere med parkour som et fuldtidsjob. Det imponerede ikke Kasper længere. Han var i dårligt humør. I starten af november havde byen fået sne. Kaspers hyperaktive hjerne var i stand til at udtænke planer som ingen anden, og sne var som benzin for hans hjerne. Sne kunne man glide på, sne kunne man bygge med, sne kunne man proppe ned ad nakken på alle de store elever, som man ikke kunne lide på skolen. Men nu var det sidste i november, og al sneen var smeltet væk. Det var lige før vinterjakken var blevet for varm igen. Om et øjeblik startede julemåneden, og den sne, som nu var væk, føltes som verdens største balje med fredagsslik, som lige var blevet fjernet, da man skulle til at dykke ned i den. Bare fordi det ikke var weekend, november, månedernes onsdag. Kasper vågnede af sin novembersørgmodige tanker, da Karoline satte i løb. Hun lignede næsten en panter i dynejakke, da hun fløj gennem Frederikssund gågade og hen til drengen med julerosen på hovedet. Kasper satte også i løb, men dog i noget mere behersket tempo og med yderst begrænset elegance i sammenligning med søsteren. Det er altså smart, det der, udbrød Kasper, da han kom frem til de to andre. Jeg synes, du skulle overveje, om ikke du kan gøre det til at gøre en forretning ud af den der idé med organiske nissehuer. Drengen og Karoline kiggede begge forundret på Kasper. Drengen tog langsomt blomsten af sit hoved og forsøgte at børste lidt jord ud af håret. Altså, hvis der er noget, folk kan lide, forklarede Kasper, så er det nissehuer i december. Og blomster kan de altid lide. Det kan blive en rigtig god forretning at kombinere de to ting. Han lød, som om han slet ikke forstod, at det ikke var indlysende for de to andre. Tag dig ikke af ham der, sagde Karoline undskyldende. Hans hjerne kører af sporet mindst et par gange om dagen. Hans idéer kører faktisk af planeten en gang imellem. Er du okay? Hun kiggede bekymret på drengen og børstede lidt jord af hans jakke, som faktisk var temmelig beskidt i forvejen. Jeg er okay. Hvad skete der? Drengen var vist ikke helt klar over, hvor tæt han var på at få en lærpotte i hovedet. Det var ikke noget. Karoline slog det hen. Hun ville helst undgå at forklare sine helt særlige kasteevner. Hun var nærmest lidt flov, når folk blev imponeret. Vi må vist hellere se at få dig hjem, så du kan få noget rent tøj på. Hvor bor du? Drengen kiggede usikkert ned i jorden. Det er lige meget. Altså, hvis det er langt, så kan du sidde bag på min cykel. Vi vil gerne køre dig hjem. Kasper havde opgivet forretningsideen med julerosehuerne. Jeg har noget tøj dernede bag den gamle biograf. Drengen pegede ned mod enden af gågaden, hvor Park Bio engang lå. Vi følger dig derned. Bor du på Roskildevej eller en af sidegaderne? Karoline lagde armen om drengen og trak ham med. Han mumlede et eller andet som svar, som de ikke kunne forstå.
Og mens de gik ned igennem gågaden, fortalte drengen, at han hed Jonas. Han boede vist ikke på Roskildevej, hvis de forstod ham ret, men hvor han så boede, kunne de ikke rigtig få ud af ham. De krydsede fodgængerovergangen i Ågade og gik forbi Kebabistan. Pludselig, lige før den gamle biograf, så drejede han til venstre og gik ned langs den røde bygning. Kasper og Karoline fulgte efter ham, helt om bag biografen, og der forsvandt han halvvejs ind under en busk. Jonas kom til syne igen med en sort plastiksæk i hånden. Han grinede af de to søstre, der tydeligvis havde svært ved at gennemskue, hvad der foregik. Hvad? Det er mit garderobeskab, sagde Jonas. Det er ikke så stort, men det er tørt. Bor du her? Kasper var som sædvanlig den første, der genfandt talens bro. Ja, altså både og. Om dagen gemmer jeg som regel mine ting her. Når Sillebroen lukker, så finder jeg et hjørne i parkeringshuset derovre. Men vi bliver smidt ud og hentet af politiet, hvis vi ikke er væk, inden de åbner om morgenen. Vi? Karoline var også kommet sig over for bløffelsen. Er I flere, der bor i parkeringshuset? Jonas så lidt usikker ud. Ja, i øjeblikket er vi 6 eller 7 børn, der overnatter derinde. Men I skal altså love ikke at sige det til nogen. Hvis ikke vi kan sove derinde, så skal vi ligge et eller andet sted udenfor, og det er altså ret vådt på den her årstid. Kasper og Karoline nikkede begge to. De kiggede på hinanden et øjeblik og vendte sig om og kiggede tilbage forbi den røde mur over på det store shoppingcenter. Det så pludselig helt anderledes ud. Det var ikke bare et mekka af fodboldstøvler og træningsdragter og legetøj. Det var et ly for natten for børn, der ikke havde andre steder at sove. I må da kunne få et rigtigt sted at bo, Kasper vendte sig om igen, men stoppede midt i sætningen, da han opdagede, at drengen var væk. På vejen hjem til parcelhuset, sagde Kasper og Karoline næsten ingenting til hinanden. Først da de nåede ind af havelågen, stoppede Karoline sin bror. Jeg ved godt, at der er hjemløse i Danmark, men børn, der bor på gaden, det har jeg altså ikke hørt om før, og slet ikke her i Frederikssund. Kasper nåede ikke at svare, før han blev afbrudt af en voldsom prusten bagved dem. Havelågen smækkede, og en lille dreng med en kæmpestor tophue kæmpede for at få vejret. Han ville tydeligvis gerne sige noget, men var så forpustet, at der intet meningsfyldt kom ud af hans mund. Ingolf, hvad laver du her? Karoline smilede til den lille dreng. Ingolf var den mest pudsige dreng i 0. klasse. Han var langt fra almindelig. Det var ham, der havde rekrutteret Kasper og Karoline til deres fritidsjob. Ej, fritidsjobbet var heller ikke helt almindeligt. Kasper og Karoline var for nogle måneder siden blevet rekrutteret som agenter i tidsrejser. De var ansat i direktoratet for historiestabilitet. Kort fortalt, så var det sådan, at historiske begivenheder i både Danmark og resten af verden en gang imellem kan forskubbe sig, og så udvikler tidens efterfølgende sig slet ikke, som vi kender den. Og så sender det hemmelige direktorat for historiestabilitet, altså agenter, tilbage i tiden for at rette op på historiens gang. Karolines evner i parkour og kast, kombineret med Kaspers mange idéer, havde fået Ingolf og hans far, der var pedel på skolen, til at rekruttere de to søskende. Men det kan du læse meget mere om i deres første eventyr om raketten på Langebro. Den er gal igen. Ingolf prustede som en vedløbshest, men langsomt fik han sin vejrtrækning under kontrol. Det grevinde Danner over på slottet i Jespris. Vi har brug for, at I tager tilbage til 1873. I skal komme hjem til mig nu. Den er gal med børnehjemmet. Det eksisterer ikke længere.